Madsen, hej. Hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til... Jeg har tænkt mig at forvandle det her, mine omgivelser, om til det her. Nå, det virker åbenbart ikke, man har set det gøres i så mange så YouTube-videoer, så det er nok nu, jeg skal i gang med fysisk kort arbejde. Men sådan er livet. Det, jeg har inde i mit hoved, det har jeg fået ned på papir. Cirkus! Så det kommer til at se nogenlunde sådan her ud. Og de krydseduller ude i siden der, dem skal ikke tage højde for. Det er bare mig, der har været i gang med at regne ud og gøre noget. Så det er bare spændende. Jeg regner med at filme forløbet, som jeg plejer, når jeg laver, når jeg laver dem ind i kreativ. Men nu flytter vi simpelthen kreativ. Og så laver vi det om til et studie. Håber jeg på. Jeg har pladsen til, så kan jeg lige så godt gøre det. Og så det bliver fedt. Ja, så det vil jeg gøre. Det vil jeg kaste mig ud i. Og jeg har en GoPro et eller andet sted her. Sådan der. Det bliver simpelthen bare lige den, jeg tænker, at vi kører den over på, i stedet for at have jer sat op og god belysning og alt sådan noget. Det her, det er on the run. Og når vi er on the run, så bruger vi GoPro. Og GoPro, det er altså okay, det fungerer. Det gør det altså. Så det er sådan cirka det her. Sådan der, så er vi kørende. Vi er simpelthen klar. Og jeg er på vej ind i stuen. Og hvorfor gør vi det? Det er simpelthen fordi, vi skal i gang med det her fantastiske noget her. Jeg skal lige slå på den her. Stop. Stop recording, please. Sådan. Men alt det her... skal jeg have flyttet herind. Og hvordan gør vi lidt af? Jo, det gør vi simpelthen lige ved at gøre sådan her. Så nu flytter jeg simpelthen mit tv herover, som plejer at stå herinde. Som plejer at stå herinde. Der har jeg mit anlæg, og jeg har højttaler heroppe, så dem skal jeg have flyttet herover. Og så skal jeg have flyttet ned, og så herover, og det bliver godt. Og så her, så regner jeg med, at jeg smider en væg op af en eller anden art. Vil det være mega smart, hvis jeg vendte min mikrofon om? Ja, det ville det. Når jeg nu vælger at så sige, at jeg ligesom snakker sådan her. På den måde. Jeg smider et stykke stof op her. Der går på tværs. Og så skal min studie være herinde. Så regner jeg med, at jeg skal have noget skrivebordsværk hernede. Og så skal jeg have noget af det her stå, halløje, et eller andet herinde. Og så regner jeg med at lave en skillevæg-agtig et eller andet, som kommer til at gå sådan cirka her. Så tænker jeg, det bliver godt. Vi krydser fingre. Det bliver vel et eller andet. Så det der løbbånd der, det kommer ud igen, fordi det er jo brudt ned, og så gad det lige pludselig ikke mere. Og hvorfor det ikke gjorde det? I don't know. Jeg ved det vildt lidt, ikke? Men så testede jeg det her i dag, efter jeg har pillet, det har stået i en måneds tid eller to, med de her skumfætter. Dem her. Har den stået med ovenpå. De blev pillet af her i dag, og så satte jeg strøm til. Hvad sker der så? Så kører apparatet der bare. Ja, selvfølgelig gør det det. Så, hvorfor skulle det ikke det? Jeg ved det ikke. Så det gør det. Men nu ryger det ud igen. Fordi der er andre planer, der er nye planer, der er planer, der fylder mere. Så nu skal jeg lige se, om jeg ikke kan få bakket højtalerne op, og anlægget herover og skinken og lyset. Alt det her skal pilles ned. Det bliver totalt spændende. Jeg er spændt på at se, om det, som jeg har herinde, det kommer til at fungere i praksis. Det glæder mig helt vildt til at finde ud af. Og internet, det skal vi også rykke lidt rundt med. Det bliver crazy. Eller noget. Men det er jo ikke ligesom, når man bare sådan har haft det samme værelse og forsøgt at lave om på 6 gange og sådan noget, og så skal man hele tiden tage højde for, at man skal kunne komme ind i skabene og alt sådan noget. Det er vi altså ikke. Der er vi altså ikke nu. Det er vi simpelthen ikke. Det bliver guld. Det bliver godt. Piller alt det her ned, og så sætter jeg noget op ind i det nye kreative. Det bliver så godt. Jeg glæder mig allerede. Jeg glæder mig helt vildt. Så jeg må hellere se at komme i gang, så jeg kan få gjort noget. Fordi jeg skal pille det der ned, og jeg regner med at få nået så meget i den her weekend som muligt. Og klokken er lige nu 16:44 på en fredag. Ja, så jeg er faktisk næsten lige for fri, og så nu sker noget. Nu gør vi noget. Så det gør jeg. Sådan. Klokken er 20:23, og jeg har fået fjernet det, der sådan set hedder sofaen. Hvad hedder det? TV-stuen, ja. Og den står nu her. Der er varen. Og så
har vi kabelføring og sådan noget, og det tænker jeg, det gør jeg lige en anden dag, når der er sådan ligesom styr på. Lige nu her, der er sådan lidt bare lige at få tingene gjort, fordi jeg skal have noget, kabelbakker, og så skal jeg lige hårdt noget kabel om bagved. Fordi det bliver bare hulter til bulter til sidst, så det er sådan lidt, det giver mig på. Og jeg kunne mærke, at jeg sad og brugte for meget tid på ingenting derinde, eller deromme bagved. Så jeg vil et eller andet sted gerne videre. Og jeg tænker nemlig, dem her skal jeg sætte op på bagvæggen hernede. På en eller anden mystisk måde. Måske jeg kan bruge de huller der, det ved jeg skis mig ikke. Det ser forfærdeligt ud. Men det er bare det, hvis jeg laver for mange huller i væggen, bliver også noget grimme noget. Og prøv lige at høre en rumklang. Og det kan man selvfølgelig ikke høre. Ja, lad os ses. Ja, det er dejlig rumklang. Eller noget. Så det er det, der er sket indtil videre. Yep. Det er kommet der at stå. Jeg synes faktisk, det ser egentlig okay ud. Det er ikke noget, jeg er ked af, tror jeg. Jeg kan bare ikke finde ud af, om jeg skal have de lamper der med derover. Fordi til sidst, så hang de sådan op. De hang sådan et stykke her fra tv'et. Det er ikke ret meget plads til tv, der skal lyse op på væggen op bagved. Og hang de ud foran, så bliver det noget værre jøl og pangel. Så hvis de skulle noget, så skulle de måske sådan længere herud af, men det bliver... Det ved jeg ikke. Det skal jeg lige have tænkt lidt over. Det kan også være, at jeg bare piller dem ned, og så er det det. Vi skal finde ud af, hvad der skal være herinde. Noget skal på væggene, og så skal der stå et bord lige der. Mit skrivebord. Nå. Det kan godt være, det bliver i morgen, at jeg tager fat på det. Men ellers, så er det bare videre, Peter. Hvorfor? Jeg ved ikke, hvorfor det bliver Peter. Vi skal bare via Gunnar. Det kunne jeg også sige. Det er jo sådan set mig, der står for. Så det. Ja. Så det gør jeg bare.